Er videoen startet? Mm. Er den klar nu? Mm. Hej derude, og velkommen. I dag skal vi snakke om noget lidt specielt. Som I nok alle ved, så hedder den her kanal Skørtehjernen. Og det er et navn, som Ria hun fandt på for over et år siden. Over et år siden fandt hun på det, da jeg skulle starte den her kanal. Først der startede jeg en kanal, der hedder Rekrutterne, med Markus, min ven. Hun synes, vi skal hedde Skørtehjernen der, men vi endte så med at hedde Rekrutterne, og så da jeg så startede min egen kanal... Kommer der ind til pigen. Da jeg så skulle starte min egen kanal, der sagde Ria, nu skal du hedde Skørtehjernen, og det synes jeg også var et rigtig sjovt navn. Men nu har det været med mig i et år faktisk. Mig og Nora har begge to lavet videoer i over et år. Og jeg føler lidt, at det navn, det måske har gjort, at der er mange, der ikke vil subscribe eller ikke forstår, hvad det betyder, fordi det er lidt mærkeligt ord. Men så jeg overvejer at skifte mit navn. Hvis jeg har nogle gode forslag til et nyt navn, jeg kan have, så skriv dem nede her i kommentarfeltet. Og hvis I ikke kan finde på noget, der er bedre end det, som jeg har tænkt mig at hedde, som er Jonas Thorsted, mit rigtige navn, eller Thorsted, som bare er mit efternavn. Stupid cars. Så I må meget gerne skrive noget i kommentarfeltet, hvis I har et rigtig godt navn, som jeg kunne bruge, som måske vil være lidt nemmere at huske på, fordi der er mange, der ikke kan huske Skørtehjernen heller, har jeg hørt. Og der er mange, der... Nogle kender mig som Jonas, og nogle kender mig som Skørtehjernen. Og jeg vil godt have, at alle skal kende mig som for et navn, så... Ja, det var bare det, jeg ville sige. Men Skørtehjernen, det havde været et sjovt navn, men... ja... Det startede som en joke, men så tog jeg det, og... Nu vil jeg gerne have mit rigtige navn, eller et andet, et, som I måske kan finde på. Fordi at jeg har sgu ikke nogen skørtehjerte, du. Jeg har Maria. Og en skørtehjerte, det er jo faktisk en, der går efter mange piger. Der er jæger pigerne skørter, og det passer ikke rigtigt til mig. Så... Så derfor overvejer jeg bare at skifte mit navn til Jonas Thorsted eller Thorsted. Jeg føler mig som sådan en creepy clown. I skal bare skrive noget i kommentaren, hvis I har et godt forslag, og jeg håber, at I stadig vil blive subscribet. Og husk at like og kommentere. Vi ses derude. Hej. Hej. Noah.